Godmorgen. Det her, det er så dag 2, hvor jeg har min lille jammer her på Sola. Jeg har ikke kørt alverden på den endnu, så nu så skal vi finde ud af, om den kan køre op ad Horsens vej. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men det kører nu på Horsens vej. Så I synes, at det er derovre. Speedometer virker ikke, så I kan ikke se, hvor hurtigt jeg kører. Men lad os se, om lortet trækker. Der har de så lige nede i toppen hårdt i bakken. Og som I kan se, så trækker jeg min skulder. Knaller. Den klarer hårdt i bakken uden problemer. Men så jeg fandme tager på benzin, tror jeg. Så vi går hen på selv og prøver. Vi skulle bare lige have tanket lidt, og så er vi klar igen. Ja, man skal ikke have travlt, når man kører på Sola. Men jeg er stadigvæk den første, der er kommet på arbejde. Så jeg ved ikke, hvad klokken den er. 2 minutter i 7. Så